Hej og velkommen til min blog. I har stillet mig nogle spørgsmål, og dem vil jeg lige hurtigt svare på. Det første spørgsmål er du mest til røv eller patter? Og der vil jeg helt klart sige, at jeg er mest til røv. Hvem er din bedste ven? Min bedste ven, det er Mads Johansson. Og min bedste veninde, det er Sandra Gade. Hvor mange dage i træk har du haft det samme tøj på? Altså det på mit profilbillede. Og i træk, der er det 1 gang. Jeg går som regel ikke i den samme t-shirt og sådan noget altid, hver dag. Synes du det er sjovt at drikke, eller er du social taber? Jeg synes det er meget hyggeligt at være ude og drikke, men det er ikke det jeg bruger mest tid på. Så har jeg fået et spørgsmål fra en af mine venner om, hvor han spørger om han er god til tennis. Og ja, det kan da godt være han er det. Det vil jeg ikke modsige. Men tak fordi I ville se med. Fortsat god aften.